Hej, mit navn er Linda Borland Sørensen, jeg er klinisk psykolog, og jeg er her igen for at besvare nogle flere spørgsmål omkring den metakognitive tilgang og mine tanker om metoden, om psykologien og resten. Til at starte med vil jeg understrege, at jeg nødig vil gøre mig ekspert på livet. Jeg er psykolog, og jeg har en omfattende klinisk erfaring, men jeg er også klar over, at jeg ved, hvad jeg ved, og jeg ved, hvad jeg ikke ved. Og der er også en grænse for, at vi mennesker kan vide. Det der være sagt, vil jeg også benytte lejlighed for at sige, at det er vigtigt, at vi også forholder os ydmyge i forhold til de metoder, vi anvender, og de ting, vi gør. For ellers kan vi ikke udvikle os. I det øjeblik, vi har en blind tro på, at det, vi gør, er det eneste rigtige, så vil der aldrig nogensinde være plads til, at vi tager en ny viden til os, som kan være utrolig vigtig i forhold til det at hjælpe andre mennesker. Det er jo det, vi gør, når man er i den branche, som jeg nu er i. Så mine ord skal betragtes som en personlig forståelse af den metakognitive tilgang af psykologien og af livet generelt. Jeg kan ikke fikse livet. Jeg er ikke ekspert på livet. Jeg ved nogle ting og har nogle holdninger om nogle ting. Så tager det første spørgsmål. Skal man slet ikke snakke om fortiden, når man går i metakognitiv terapi? Nej, det skal man ikke som udgangspunkt. Og hvorfor ikke? Det er simpelthen fordi, typisk, når man har behov for at snakke om fortiden, om barndommen, om familie, mor og far, så har man jo allerede snakket om disse ting rigtig mange gange før. Det er sjældent, at en person, som aldrig har snakket om de her ting før, kommer og siger, at der er pludselig et behov for det. De mennesker, der ikke har snakket om det før, vil med stor sandsynlighed komme og sige, hjælp mig, giv mig nogle redskaber, der virker her og nu. Til gengæld er der skabt en kultur om, at det er så vigtigt, at vi snakker om de her ting. Så typisk de klienter, jeg har, der udtrykker behov for, det er nogle folk, som tidligere har været i behandling, som tidligere har beskæftiget sig med barndom, traume, forældre, barndom, og som tror, at det er vejen frem. Men spørgsmålet er, hvad er det, du vil? Vil du snakke om din mor og far, eller vil du få det bedre? Et svar kunne være, jamen, skal jeg ikke snakke om min mor for at få det bedre? Ja, måske. Men har du prøvet at snakke om din mor før? Ja, det har jeg. Har du fået det bedre? Nej, det har jeg ikke. Okay. Kunne det tænkes, at vi skal prøve at gøre noget helt andet, end det, at du beskæftiger dig med noget, som du allerede har beskæftiget dig med før, alene og i professionel sammenhæng? Så nej, fortiden er ikke et forbudt område på nogen måde. Vi snakker om fortiden hele tiden. Fortiden er i dag, i går, i forgårs, min barndom, mine forældre osv. osv. Men det er bare ikke et nødvendigt terapeutisk emne. I terapien, efter min bedste forståelse, skal man lære nogle nye strategier, nogle nye metoder om, hvordan man får det optimale ud af sit liv, her og nu og på sigt. Det næste spørgsmål er, jamen, skal man ikke bekræfte og anerkende personens dårlige oplevelser, forfærdelige oplevelser og traumer? Jo, selvfølgelig skal man det. Altså, det man har oplevet, har man jo oplevet, og de er der. De er der med ind, og de har påvirket ind, og det er utrolig vigtigt at huske, at vi alle er et produkt af vores fortid, af vores oplevelser, af vores forældre, og alt det, der ligger i os. Men hvor vigtigt er det, at vi hele tiden skal blive erkendt på vores dårligdom? Hvor vigtigt er det at få at vide, det er synd for dig, du har oplevet de her ting. Det har man nok fået at vide et par gange eller tre. Hvorfor skal vi som fagpersoner blive ved med at anerkende personen på ens dårligdom? Hvem at begynde at erkende personen på ens potentiale? På det, man kan. På det, man måske vil kunne med de rette redskaber. Med den rette hjælp. Personen ved godt, at han eller hun har det skidt. De har det med sig. Det er i sig. Det er noget, de allerede bruger oceaner af tid på. Hvorfor skal vi som fagfolk falde i
ved ikke, om det er en fristelse, eller hvad jeg skal kalde det for, at vi skal bekræfte de her oplevelser, som om det er det eneste, personen består af. Vi er så meget mere end vores oplevelse, end vores dårlige eller gode oplevelser. Vi er meget, meget mere end det. Og vi har potentiale til at opleve, at opnå, at være mere end en fortid. Jeg tager et næste spørgsmål, som hedder, nu er du aktuel med en bog om stressbehandling med metakognitivterapi. Skal man virkelig se bort fra arbejdsmiljø? Godt spørgsmål. Arbejdsmiljø. Hvordan skal jeg som psykolog overhovedet behandle arbejdsmiljø? Hvordan skal jeg som psykolog give nogle gode råd til min klient omkring vedkommendes arbejdsmiljø? Jeg kan simpelthen ikke se, hvordan jeg kan gøre det. Jeg tror, at arbejdsmiljøet, en dårlig chef, dårlige kollegaer, for mange arbejdstimer og for dårlig betaling, det må ligge et helt, helt andet sted. Jeg er her for at hjælpe folk med at få et bedre psykisk liv, en bedre psykisk trivsel. Jeg og dem, vi kan da ikke påvirke verdens gang. Det eneste, vi kan påvirke, er vores psykiske processer. Det vil sige, hvorfor ser jeg ikke i god tid op? Hvorfor vælger jeg ikke noget andet? Hvorfor ser jeg ikke fra? Hvorfor ser jeg ikke til? Hvorfor indgår jeg i de her konflikter? Det er det, vi kan hjælpe personen med. At reducere den unødvendige tid, vi bruger ofte på bekymringer, analyser, spekulationer om noget, vi alligevel ikke laver om på, i stedet for at træde i karakter, og i stedet for at træffe en beslutning om at finde et nyt job, eller sige op, eller gøre noget helt andet, eller bare holde det ud, indtil vi finder noget bedre. Det er det absolut eneste, jeg som fagperson kan hjælpe klienterne med. Næste spørgsmål hedder, lærer du virkelig folk at tænke mindre? Nej, bestemt ikke. At tænke mindre, det er en absurd sætning for mig. Jeg ved ikke, hvordan man tænker mindre. Jeg ved ikke, hvad det vil sige, at tænker mindre. Vi tænker, som nu engang vi gør, og vi tænker de tanker, som vi nu engang tænker. At tænke mindre for mig er utopi. At tænke anderledes til gengæld er bestemt et mål, der kan opnås. Vi kan tænke anderledes. Hvad betyder det? Det betyder, at vi kan lære at styre nogle tankeprocesser og styre vores opmærksomhed og vores fokus, således at de negative tanker får mindre opmærksomhed, og de positive tanker, eller de neutrale tanker, eller andre tanker, de får resten af opmærksomheden. Og hvordan vil livet må være, hvis laver det lidt firkantet? Hvis jeg nu bekymrer mig 30 minutter om dagen, samlet set, frem for 5 timer om dagen, vil mit liv være bedre eller værre? Vil min psykiske trivsel være bedre eller værre? Det er bestemt interessant at undersøge. Er der mere kvalitet over de bekymringer, jeg har brugt 5 timer på eller 5 år på, end der er over de bekymringer, jeg har brugt 5 minutter på? Er det sådan, at jeg har sådan kvalitetsbekymringer, fordi jeg har brugt 50.000 timer på? Mon ikke. Sidst, men ikke mindst, flere gode råd. Det er simpelthen ikke min stærke side at give gode råd til folk. Det synes jeg ikke, at det er på min plads, fordi jeg som person og som farperson synes, at folk skal have lov til at leve deres liv, præcis som de måtte ønske. Men hvis jeg skulle videregive nogle af de tanker, jeg går rundt med, så vil jeg sige, bliv ved med at uddanne dig. Bliv ved med at lære. Bliv ved med at undersøge. Bliv ved med at prøve nogle ting af. Vær en aktiv deltager i dit eget liv. Bliv klar over, hvad der virker for dig, og hvad der ikke virker for dig. Tag imod de råd, som netop du kan bruge, som passer til din livsforståelse, til dine ønsker, til det, du opfatter som værdifuldt her, mens du er på denne jord. Så vil jeg også personligt sige, pas på teoretisk fanatisme. En hver form for fanatisme
lukker for al udvikling. Alt udvikler sig. Livet udvikler sig. Du og jeg, vi udvikler os. Derfor vil en psykologisk teori også udvikle sig. Sidst men ikke mindst, vil jeg lige dele med jer en oplevelse, jeg har haft her forleden, hvor jeg sad på en café. Det gør jeg nogle gange, når jeg skal arbejde og være koncentreret og ikke være udsat for spørgsmål. Mens jeg sad der, så var den ældre herre, som kom hen til mig. Han så, at jeg sad med min computer og arbejdede og snakkede i telefonen. Og så spurgte han mig, hvad jeg lavede. Jeg fortalte, at jeg var psykolog. Og så snakker vi lidt om diverse og hans børn. Og nogle af dem havde brug for hjælp. Og han ville så gerne hjælpe dem osv. Resten af diskussionen blev lidt mere privat karakter. Men det, der gjorde størst indtryk på mig, var på et tidspunkt, så rejste han sig op fra stolen, så vrangede ud af sine bokserlommer og siger, se de her lommer. Når jeg dør en dag, kan jeg intet tage med mig. Intet. Derfor, så længe jeg er her, vil jeg hjælpe mine børn. Vil jeg leve livet og være her for mig selv. Og de andre. Tak for den her gang. Vi høres ved.